Emilia, jeg er 12 år gammel. Jeg går til ridning på Tattersal Rideskole. I dag vil jeg vise jer, hvordan man gør en hest klar til at ride. I dag skal jeg ride på Jacqueline. Først skal Jacqueline have grin på, og så trækker jeg hende ned på stallegangen for at stride hende. Hej, Chikke! Og så lægger jeg grimen op over ørerne og sørger for, at hendes hår ikke sidder i klemme. Så går jeg herover, og så sætter jeg den fast. Så sætter jeg den her på, så den ikke løber væk. Stil i gang. Det her, det er den hårbørste, den hvor man kan bruge på ryggen og på ballerne, og der hvor der er rigtig meget snavs, den er god til at få det af. Det her, det er en hårrenser, det er hvis den har snavs i hårene, og jeg skal altid rense hårene lige meget. Det her er det en knupper, det er til at få ekstra meget snavs ud, og det kan også godt bare lide at blive knuppet med. Den her, den er til magen. Den er også, hvis den har ulige magen eller hale. Og det er den her også. Og her får jeg sådan en forbørste, som kan blive ved at få det værste snavs. Her læner jeg mig så op ad hende, så hun løfter. Skal man så fjerne alt snavs, så man må ikke gøre det inde på midten. Fordi der har hun hud. Herude, der kan hun ikke mærke det. Og hvis hun ikke vil, så har hun en kastanje her, man kan tage fat i, men hun vil gerne i dag, så det behøver jeg ikke. Og så lægger man den lidt længere op, end man rigtig skal ligge, og så trækker man den ned, så undgår man hende for sin hår i klemme. Nu tager jeg grimen af hende, eller jeg sætter den op på halsen, så hun ikke løber væk, og så giver jeg hende hovedtørklæde. Presser man på, så hun åbner munden, og så fik jeg bidet ind. Sørg for, at hendes øre kommer ikke ind, og at håret ikke sidder i klemme. Jeg står her og venter på, at det andet hold er færdigt, men det er lidt pinligt at gå derind, fordi jeg skal faktisk have flødeboller med i dag. Fordi her på Tattersal, der har vi en regel om, at hvis man falder af hesten, så skal man have flødeboller med næste gang. Og det havde jeg fuldstændig glemt, og jeg faldt af sidste gang, så det er ikke så godt.